Nej, flyt jeg mine... Åh, godt. Torten! Jo! Hey, squad! Velkommen til, det er mig, Vercinger. Og jeg spiller i dag noget Hole in the Wall sammen med TortenSkjold. Så yeah, også velkommen til alle hans tændstikker. Ja! TortenSkjold, han har simpelthen... eller, han har ikke. Jeg har udfordret TortenSkjold lige at spille en lille smule Hole in the Wall. Og så skal vi naturligvis se... Og jeg er sikker på, at jeg nok skal være den bedste. What? Der var du altså tæt på. Ikke at klare den der. Ja, jeg var enormt tæt på. Og hos mig, der klarede du den ikke, så jeg synes faktisk, du skulle tage og hoppe ind og... Hvad? Hallo? Nej! Det er fair game, Torten. Du må lige... Når du ikke klarer den, så klarer du den ikke, vel? Hallo? Man dør, nej. Det er ikke, når du bedømmer. Det kan jeg godt høre. Åh! Nej, jeg tog den forkerte vej. Jeg dommer VM'en her. Jeg dør nu. Åh, det er minions! Det er minions? Åh nej, hvad laver de? Hvad laver de der minions der? Åh nej. Åh, okay, der er et hul her. Jeg er klar. Der er hul i væggen her. Vi ved godt i forvejen, hvem der vinder i dag, ikke også? Det gør vi to. Det gør vi to simpelthen. Det har du ret i, det gør vi to. Vi vinder i dag. Åh nej, den er mig. Okay, jeg klarer den. Åh, jeg skal tilbage igen. Dem, der også vinder, det er alle dem, der ser den her video, fordi de synes, den er så skæg, de simpelthen giver den et like. Jeg skal hen til mig, Torten. Jeg var lige ved at løbe den anden tid. Nej, der kommer økser. Der kommer økser. Økserne kommer. Swing. Swing. Sådan det nu. Du var lige der. Det var så tæt på. Var lige ved at miste rumpetten, Torten. Ja, det var jeg. Prøv lige at forestille dig, hvis du lige har fået skåret to af dine, eller begge dine baller af. Begge mine baller. Begge dine baller. Så kan du ikke sidde ned. Nej, så kan jeg ikke sidde ned, så er du nødt til at gå. Så er du nødt til at stå op hele tiden. Så skal du stå op og spille computer. Det tror jeg også er meget sundt da. Det havde været en lille smule træls. Okay. Sådan her. 20 streg. Yeah. Nej, nu er der tæves. Nej, der er zombier, der tæver hinanden. Zombier, der tæver. Men nej, pas på. Det der, du var så tæt på. Det der var enormt tæt på. Det var mere held end forstand. Ja, jeg er med på den. Jeg er den næste klar. Vi skal holde os live i et halvt minut mere. Okay, vi skal lige. Sådan der, ja. 20 sekunder nu. Holder du alle øje med alvæggen? Bare løb lige ud, Fra siden der. Stop. Ja. Tør du tage diamanten dernede i hjørnet? Nej, det gør jeg godt nok. Okay. Jeg tør. Nu er der Pac-Man. Der er Pac-Man. Jeg ved ikke. Jeg klarer den ikke. Nej, hallo, jeg var 5 sekunder fra at tage 2 diamanter. Hvad skal der lige ske? Jeg klarer den ikke. Hvad skal der ske? Nej, Vercinger. Det var tæt på det der ellers. Men imens der overlevede jeg, så har vi et win, kan vi sige. Ja, okay. Vi lægger sammen. Vi lægger vores win sammen her, og så kommer vi op på leaderboardet. For jeg er helt klar på, der står... 430 wins, tror du det? VM'en af TortenSkjold der på number 1. Mm-hmm. Ja, jeg tror, det bliver ret svært i hvert fald, men jo. Vi slutter ikke den her episode, før det er, vi ligger nummer 1. Det tror jeg ikke, jeg er enig med i, men okay, yes. Ej, jeg keder alle jer, der sad og håbede på, at det ville ske, for det kommer ikke til at ske. Det tager lidt lang tid i hvert fald. Det kommer til at tage alt for lang tid i hvert fald at spille det her. Ja, det gør det. Men nu er vi i gang med endnu en runde her, og den her gang, der skal jeg altså ikke, der skal jeg overleve. Og jeg synes... Ej, du skal kun overleve i 2,5 minutter. Det går godt klar. Hvor gik du igennem, da du hoppede igennem? Jeg var helt over mod den der diamant, du sagde, jeg skulle tage også. Jeg var i nærheden derovre. Ja, okay. Pas på. Det var ikke mig, der gik igennem muren, det var muren, der gik igennem mig. Lad os sige det sådan. Men du skal bare undgå spøgelser og Pac-Man der. Jeg tror lige, du sagde det. Jeg skal bare undgå muren. Du skal bare undgå muren. Undgå muren og finde hullet i væggen. Der er donuts her. Men det kan man da ikke hoppe igennem. Du skal bare stå. Man kan bare... nej, jeg overlever den ikke, Torten. Jeg overlever den ikke. Jeg overlever. Jeg er død. Jeg skulle være løbet med dig. Jeg skulle være løbet med dig, Torten. Nej. Klarer jeg den? Jeg ved, du kan spectate mig. Jamen, det gør jeg også allerede. Nej. Den klarer du ikke. What, Torten? Hos mig, der klarede du den altså ikke, vil jeg lige sige. Så nu bliver jeg nødt til at løbe ind i væg igen, ligesom vi aftalte. Nej, jeg vil da ikke løbe ind i væg, altså. Nu skal du lige se mig. Kom der, kom der. Sådan. Ja, nu skal du lige se mig med den der. Nej. Okay, jeg har det. Jeg har det, Vercinger. Jeg har det. Jamen, jeg står og tror på det. Hvad med at tage den der mønt, der ligger der? Du kan da ikke bare... Jamen, jeg bliver forvirret af alle de revner, der er i murene og alt muligt, altså. Ganske almindelige huller. Så, nu... Sådan der. Den når du. Kan jeg gøre det? Jo, jeg når det. Ingen problem. Okay, hvor lang tid er det tilbage? 40 sekunder? Der, 46? Der er 45 sekunder. Ja. Stresser det, hvis jeg tæller ned? 43? 42? 41? Pas på. Pas på træstammer der. Pas på træstammerne. Nej, det når... Okay, what? Den havde jeg sgu ikke regnet med. Den troede jeg ikke, du ville klare den der. Okay. Jeg klarer det. Jeg er snart klar det. 30, 29, 28, 27, 26... Du frasår mig her. Nej. Det var stress. Udfordring. Du skal have en mønt mere. En mønt mere? Okay. Jeg kan godt aftage. Lige en mønt mere. Okay, jeg har det. Pas på. Kom her, mønt. Nej. Kan du nå at få den mønt og nå igennem det? Ja, det kan du godt. Så, nu. Og så... Nej, du glemte den. Jeg vandt. Nej. Jo, hvad? Ja. Jeg vandt! Nej. Det må have været sidste sekund. Det må have været... Det var tæt på, mand. Ellers det var kun fordi, at jeg sagde, at du skulle have mønten, mand. Ja, ellers havde jeg ikke vundet der. Jeg havde ikke set den mur der. Det var pretty heldig, det der. Totalt sandwichet der, hvis det var. Torten, hvad er din yndlingsmur af dem, der er? Af de der specielle mure? Jeg tror, det er den med bierne, men det er fordi, jeg synes, den er så interessant at kigge på. Ja. Ja, hvad med din? Det er så meget Pac-Man, ikke også? Nej, det er så meget Pac-Man. Det er den med ilden. Det er den, når den spytter ild. Jamen det er da også ret cool. Den kan jeg rigtig godt lide. Så alle jer, der sidder og ser mere ud, hvis I må meget gerne skrive ned i kommentarerne, hvad der I synes, der er jeres yndlings. Enten når I spiller det selv, eller når det er, I sidder og ser det her. Og så tosser med os. Forhåbentlig dør jeg ikke til den der Pac-Man-mor, fordi det er nok den, jeg kan lide mindst. Lad os sige det sådan. Ja. Altså forhåbentlig dør jeg ikke i den her omgang her, fordi nu synes jeg godt nok... Du skal nok klare den, Vercinger. Du skal nok klare den. Jeg tror på dig. Jeg har haft en tidlig død første gang, eller anden gang her, og så første gang, der havde jeg en meget sen død, hvor jeg ikke havde lyst til at dø. Jeg tror aldrig, man har lyst til at dø, Vercinger. Det har man jo sjældent. Okay, jeg klarer det. Du skal nok klare det. Du har den. Vercinger, den er vej. Okay, hvad mener man? Ja! Den er da anderledes, er den ikke? Nej. Så, der. Den er da ikke altid haft det der max. Og så løber vi igen. Jo, det er derfor, der jeg godt kan lide. Nej, Torten, vi klarer den ikke! Torten, vi klarer den ikke! Nej! Vi er dumme, Torten. Vi er dumme. Ej, hvor er det ærgerligt, det der. Og var vi de sidste? Nej, det var vi ikke. Der løber stadig en rundt derude. Ej. Skal vi lige kigge, hvem er det? Det er Rick's Family 2. Det hele Rick's Family. Det er Rick's Family 2. Kom der, du kan gøre den. Han hopper igennem der. Dø! Ej, den klarer han ikke. Han klarer den. Hvad? Han klarer ikke nu. Han klarer ikke nu. Han går i panik. Yeah! Eller nej, det sagde jeg ikke. Det skal vi ikke sige. Altså. Det gør vi ikke, Vercinger. Puh. Kom igen. Vi skal holde on med de andre. Hey, jeg har vundet en gang, kan jeg se her. Stats. Ja. Jeg har vundet 4. Yeah! Jeg kom igennem 270 uger. Men 270? Jeg er kun 192, så altså... Okay, så ja, du har masser af tid til at vinde noget. Ja. Til stakkels Rick's Family, hele familien. Det er RIP. Ja, hold da op, han er ikke så stor. Han var så tæt på. Hvorfor glemmer han sådan? Han er ikke så... Det er fordi, han er... Det ved jeg ikke. Og det er trails, han har købt... Han købt trails? Hvad kan vi få? Kan vi få nogle gode trails overhovedet? Har vi råd til nogen? Man kan få... Vercinger. Ja, vi starter. Jeg skal ikke sidde og shoppe nu. Nej, du skal ikke sidde og shoppe nu. Nej. Og her var. Han tager mønten, ham der. Han tager mønten. Ja. Jeg gider ikke gå efter mønter det her. Jeg vil gå efter wins. Hvad? Hvad? Du må åbenbart ikke stå på Rick, eller hvad? Nej, åbenbart ikke da. Det var strengt forbudt at røre Rick med det der trails. Nå, lad mig lige se, om jeg kan slække til dig. Kom og vær. Det var lavet med en tidlig omgang, desværre, Torten. Jeg holder mig langt væk fra Rick, eller ikke. Jeg bliver så nødt til at blive i nærheden af ham selv. Det er din tur til at skinne igennem. Selvom jeg gerne vil boykotte Rick efter, hvad han gjorde. Du holder øje med dig, hvordan du klarer den. Ja. Det er Tortens yndlings. Bierne. Så er der B-simulator her. Snaps. Nej, jeg glemte at tjekke den her. Nej, det der, når man er heldig. Du skal bare være derovre. Ja. Perfekt, der. Sådan. Kan du kigge rundt om fra mig? Ja, jeg kan kigge alle vejen. Okay, heldigt. Hvor jeg også hører den starte dernede. Na. Sådan der, og så bliver den her. Åh, den der diamant. Diamanten. Jeg skal have diamanten. Åh. Jeg får en diamant. Sådan. Men det er altså risky. Det er risky business. Åh, æderkopperne. Op. Lad mig komme igennem. Sådan der, okay. Og så skal jeg her. Jeg skal ind i midten igen, mand. Er du sindssygt? Jeg tør ikke være herude siden. Der er et helt minut igen. Jeg kan ikke overleve et helt minut. Er du cray-cray? Åh, du kan sagtens overleve. Okay, ikke den der negativitet der. Ja. Men jeg er for stress. Ja, det kan jeg forstå. Okay. Og så skal du ud fra midten af. Godt. Der er hole in the wall lige her. Ja. Og en dobbelt hole. Åh nej, hvilket hul skal jeg have? Hvilket hul skal jeg tage? Åh, jeg tager det her hul. Åh, pas på stemplerne. Pas på stemplerne. Ja, jeg har en. Der. Og så løber jeg igennem. Jeg når det ikke. Det var så tæt på. Ja, det var dumt. Det var så dumt. Og jeg lige der havde gjort det, tænkte jeg, jeg er død. Ja, det tænkte jeg også. Jeg troede faktisk lidt, det var død der. Ja, jeg tror det. Jeg klarer det. Der er kun 25 sekunder igen. Der. Bum. Og jeg har... Du vil sagtens gøre det. Yes. I got this. Måske skulle jeg ikke være løbet herhen, men jeg vil gerne holde mig inde i midten her. Og det får jeg selvfølgelig ikke lov til. Nej. Okay, det er så... Pas på. Det der klarer du ikke. Nej! Jeg skulle bare være løbet igennem i stedet for... Det var så tæt på. Du prøvede bare at spille den sikkert, ja. Ja, jeg prøvede at spille den sikkert. Men, hvor ærgerligt. Ja, men jeg tør ikke engang tænke på, hvor få sekunder der var tilbage, hvis man nu kiggede over deroppe, ikke? Altså, hvis man har kigget... Så er jeg tror max der var 15 sekunder tilbage. 3 sekunder eller sådan noget. Jeg tror der var 3 sekunder tilbage. Jeg vil ved med, at der er nogen i kommentarerne, der skriver alt med. Der var en halv sekund tilbage ved Vercinger. Og du... det ville være træls, hvis der var det der. Hashtag træls, hvis der var det i hvert fald, mand. Ja. Har du set den paraply her? Nå, er det en paraply? Jeg synes det var... Jeg troede, det var en edderkop. Ærligt, jeg troede det også til at starte med. Men nej, det var en paraply. Okay. Torten, missionen... Ja, og overleve begge to. Jeg prøver at stille mig om på Rick. Okay, men dør ikke af det. Og hvis jeg så stille... Hvis du gør... Pas på, at jeg gør det, tror jeg. Væggen kommer. Nej, jeg vil ikke stille mig om på nogen igen. Og der var 2, der døde. 3, der... Der var 3, der ikke lige var vågen. Hvad sker det? Kun Rick, der... Det er min diamant. Jamen, du må gerne på den. Torten, jeg klarer den ikke, Torten. Jeg klarer den. Du skal nok klare den, Vercinger. Jeg klarer den, Torten. Hvordan kunne du nogensinde tvivle på mig? Jeg har aldrig tvivlet på dig. Nå, så det kunne du heller ikke. Er det det, du prøver at sige? Ja. Yes, det kan vi godt sige. Den her savblad, den er altså også vild med. Jeg ved ikke hvorfor. Den her. Okay. Rick han blev lige slicet der. Sagde jeg lidt for tidligt, for Rick han døde nemlig af den. Hvor du hen, Vercinger? Ja. Okay. Lige ind i midten her. Okay. Vi kan sagtens gøre det. Vi får 2 point, hvis vi begge overlever. Okay? Ja. Sådan der. 10 træk. 10 træk. Halvanden minut tilbage. Til at klare hullerne i væggen ind mod midten igen. Og så burde den komme lige her. Lige her. Ja. Og bagud igen, bagud. Sådan der. Perfekt. Nej, det er den her, jeg ikke kunne finde sidste gang. Med hejerne, den kan jeg ikke lide. Den kunne jeg ikke finde sidste gang. Der er mange, jeg godt kan lide. Nej, jeg glemte den anden væg. Torten, jeg kom til at løbe imod den. Jeg er så dårlig til det her. Vær sikkert, no. Torten. Jeg skulle bare være gået med dig. Du skulle bare lagt kongens efterfølge. Ja, der er du helt retning. Ja, men sidste gang jeg prøvede at klare den med hajen, så kom jeg til at løbe ind i de små fisk. Eller hvad det er. Kan man også løbe ind i dem? Ja, og så døde jeg af dem. Nå, det vidste jeg ikke. Den har jeg ikke set før. Så bliver det tævet. Sådan nu. Ja, præcis. Pas på. Så skal du det her. Jeg vil så meget have den der diamant. Har du styr på det? Det kan du ikke nu. Jo, jeg vil. Næste gang kan jeg godt. Så nu. Okay. Den er lige ved et hul. Jeg har den. Boom. Perfekt, mand. Diamant til Torten. Hvad? På i en diamant? Nej. Okay. Og havde du styr på den væg? Godt, for det havde jeg slet ikke. Men jeg har styr på det. Du styr på alle væg. Nej, den klarer du ikke, Torten. Jeg er ked af det. Det værste er, Torten, at du klarer den ikke. Lige præcis. Du klarer den lige på et hængende hår, men du klarer ikke de der 2. Du klarer det, fordi der er tiden. Yeah. Du klarer det på tiden, Torten. Hvor du crazy. Hvor du crazy go. Jeg er så misundelig. Jeg er misundelig. Hold nu op, altså. Men jeg er også glad, fordi du klarer den. Og det betyder, at vi får et point mere. Men vi skal altså også prøve at få 2 point, ved at lige pointere. Ja, vi skal også prøve at få to point i en omgang. Ja, vi skal vitterligt have en omgang, hvor vi begge to overlever. Men har du råd til nogen som helst til de der trials eller noget som helst? Nej, jeg skulle lige til at sige, jo, der er den der med 120 eller 180 diamanter, men så jeg på dem diamanter, og så tænkte jeg, nej. Nej, jeg har ikke råd til nogen af dem. Man kan få jump potion og speed potion. Jamen, de var vist kun én omgang, så jeg tænker... Eller hvad? Nej, de var kun for 10 sekunder, og så tænker hvad? Det er lidt spildt. Så ikke engang en hel omgang, mand, så man kan ikke engang lige... Den der er kun 10 sekunder, og så koster den 1.500 mønter. Den ene af dem. Okay. Så strategien nu, det er at lines op på hullet, og så kigge, hvor den næste væg kommer med det samme. Jeps. Lige nøjagtigt. Det lyder som Margos strategi i hvert fald. Sådan så man har styr på det. Og jeg tager den her herovre. Jeg tager den her. Okay, sådan der. Og der kommer et hul her. Og lyseblå væg. Perfekt, jo. Jeg vil gerne lidt længere ind mod midten. Nej. Hejen kommer efter, vær sikker. Okay. Sådan der. Jeg klarer den her. Jeg var lige der. Jeg troede, det var ved at dø der, fordi jeg så ikke det hul der. Så ikke? Okay, godt. Det hul, vi gik igennem, det så jeg ikke til at starte med. Jeg skal lige have en mønt her. Jeg klarer den. Jeg fik mønten. Jeg har en måde med den. Ja, den er lige her. Jeg kan kunne se den her. Hvem var det, der røg? Bagfra. Skal vi hitte det her? Jeg tager også lige mønten her. Og samme sted. God runde. Jeg har lige fået 2 mønter. Nu må du ikke dø. Nej, ikke Pac-Man. Nej, Pac-Man. Nej. Ikke Pac-Man. Jeg ved ikke hvor. Okay, jeg løb. Jeg hoppede igennem 2 Pac-Mans. Der kommer under. Ja, jeg har styr på dem. Jeg har total panik lige nu. Ja, jeg klarede. Jeg hoppede igennem 2 Pac-Mans. Jeg ved ikke om det var det man skulle, men det du skal i hvert fald bare ikke sådan. Røre noget. Du skal bare røre så gå igennem prikkerne eller mærkene. Ja. Du skal bare lade være med at ramme spøgelserne. Er du med den her gang, Torten? Ja, jeg er med. Jeg er dog lidt langt ud mod siden. Nej, stempler. Nej. Okay, jeg tager de der stempler der. Godt, okay. Nej. Jeg skal ind på midten. Det var så enormt tæt på. Ja, jeg var også alt for tæt på. Var du sunshine? Jamen, der er der. Ja, der er der. Perfekt. Okay. Vi har en Torten. Bliv stående her. Okay, vi har det, hvad jeg tænker. 20 sekunder nu. Vi kan gøre det. 20 sekunder nu. Okay. Der. Klar det her. Vi bliver stående lige her. Ja. Og her også. Nej, og den vej fra os. Økserne. Herhen. Husk det grønne. Jeg klarer den. Jeg skal lige herhen. Det der var et optæt på. Sådan der. 2 sekunder igen. Vi har klaret den, Torten! Vi klarer den! Yeah! Yes! Vi får 2 point. Det der, det var enormt fedt, det der. Perfekt, jo. Perfekt, mand. Super godt, mand. Så klarede vi den begge to. Hvor mange point har vi klaret nu? Du har klaret den hvad? 3-4 gange den her gang? Eller det lad os sige 3 for at være lidt ydmyg. Og så har vi klaret den... Så det vil sige, at vi har 5 point. 5 point til V-Man og Tortenholdet. Og hvis nogen af jer derude, hvis I sådan har talt, så må jeg meget gerne skrive, hvis det er andet end 5. Ja. Men ja. De runder, hvor jeg vandt, der gav de 1 point, og så den her gav 2 point. Ja, i hvert fald. Og den burde faktisk næsten give 3, hvis du spørger mig. I og med, det er jo nok... Altså, det er jo lidt sværere. Det er dobbelt så svært. Ja. Ej, lad os bare holde den på 2, i hvert fald. Så er der ikke nogen, der bliver utilfreds. Okay, lad os tage en omgang mere. Vi satser på double points igen. Vi satser på double win. Double win. Yes. Og havde det været MGP, så havde franskmændene sagt... En døboir. Eller Eurovision Song Contest for MGP er jo... Jeg vil have den. Er det diamanterne, du går efter? Diamant! Ja. Sådan. Godt. Jeg kan ikke lide, når der er så mange andre, fordi de skubber altså. Der var en til, der døde der. Okay, de skubber en masse. Hvad sker der for Rick? Det ligner, han bare står helt stille. Og så... der bliver det. Han er ikke død endnu. Tortensyklings. Sådan. Og jeg løber hele vejen herovre. Kan jeg nå det? Sådan der, ja. Vi kan sagtens klare det, at der er 1,5 minut cirka tilbage. Ribrik. Cirka 1,5 minut. Ribrik og hele... nej, Ribrik er døde. Ja. Så kommer de ned fra den anden der bagfra. Jeg løber herover. Hvor er den? Den er herovre med mig. Okay. Og bare blive ved med at løbe tilbage. Yep. Og her. Vi bliver nogenlunde stående. Ja. Okay, det er godt det her, Torten. Vi har den her, hvad jeg siger. Vi kan gøre det, vi laver en dobbelt. Så er der stået. Så skal lige stå igen. Nu. Og så fortsæt med at løbe. Fortsæt med at løbe. We got this. We got this. Tilbage, siger Torten. Sådan der. Og den her vej, ja. Vi klarer det her. Den her vej. Ja, vi splitter os op, hvad her? Eller den vej, du løb. Og der kommer en til, Ja, Piu, det er sådan symmetrisk. Parallel, det er det, man kalder det. Vi blev også samlet igen. Så er der noob. Åh nej, der er noobs. Så bare parat, sådan der. Øj, vi blev stående lige her. Perfekt. Og så ind mod midten, ja. Og jeg skal lige have mønten der. Sådan, okay. Nej, hvad altså, det der, det er totalt. Riskon. Der, lige her. Sådan der, ja. Sådan der. Øj, der kommer en til lige bagefter, Vi kan godt. Ja, jeg har det. Jeg håber ikke, du dør. Nu skal der bare ikke komme sådan nogle avancerede nogen. Det gider jeg ikke. Pac-Man, gå væk med dig. Øj, hvad er det, der kommer der? Det er minions. Der er minions. Nej. Jeg laver en dobbelt her. Nej, flyt jer minions. Godt. Jordan! Jeg overlevede lige her! Hvad skulle der ske? Jeg så det godt. Kan man dø af dem? Det kan man ikke. Man kan ikke dø af dem efterfølgende, mand. Crazy! Ej, hvor cool, mand. Jeg tror godt, jeg kunne have overlevet det, men der er også risiko for, at jeg ikke havde overlevet det. Det var godt nok tæt på, i hvert fald. Jeg hedder med tæt på, mand. Skal vi lige tage en allersidste, Torten? Jamen, det kan vi godt. Vi laver en dobbelt-triple. Det vil sige, at vi har vundet begge to 3 gange. Ja. Og så er vi nu op. Vi er oppe på 7 point nu. Ja, hvis pas på, vi ikke sådan dør nu. Det vil være lidt en skam i hvert fald. Ja. Så får vi ikke noget dobbelt-triple. Vi skal overleve. Ja. Det burde næsten være sådan, at når man laver en dobbelt, lige efter man har lavet en dobbelt, altså laver 2 dobbelt i træk, så får man 4 point på den anden dobbelt. Ligesom sådan noget kvitt eller dobbeltagtigt. Ja, altså at der er sådan en gangebonus, ikke? Når det er streaks. Ja, jeg forstår det. Ja, hvordan det system er, det ved jeg ikke, hvordan vi skal udregne, men jo. Det bestemmer vi jo selv lidt, men... Okay. Okay. Vi skal klare den, altså. Kan Rick klare den den her gang? Vi skal klare den. Hvis en af os dør, så... Ja. Jeg vil sige... Torten, jeg tænkte... Hvad i alverden er det, Torten han laver der? Jeg hopper igennem ilden for dig, Torten. Jamen, jeg holdt ikke ordentligt øje. Hvad sker der? Nej. Jeg sad og tænkte... Hvad laver du? Du træder lige ind i væggen der. Jeg var lige bag dig. Vent, du døde også? Ja, jeg hoppede ud i den for dig. Jeg havde ikke lyst til at fortsætte. Men til gengæld... Nej, ved du hvad, Torten? Vi afslutter på det her lille kære loss her. Og så synes jeg, at du skal sige farvel og tak. Jamen, gutter og gutinder, V-Squad og TortenSkjold. Vi håber, at I har nyt afsnittet. Og hvis I selv gerne prøver at spille det her Hole in the Wall, så er der selvfølgelig et link til nede i beskrivelsen. Og udover det, så husk at smide en kommentar. Og enten et like eller dislike. Forhåbentlig like. Og så ses vi bare en anden gang, hvor Vercinger og jeg, vi finder på et eller andet at spille. I hvert fald. Yes. Vi ses, gutter og gutter. Hej hej.